Ja, så skal vi prøve igen med det her kamera sjov på min 300 Weatherby Magnum. Jeg prøver at vende, hvad det hedder, skærmen, så slukker kameraet der i hvert fald ikke. Og så må vi så se, om det slører lige så meget, som det så ud som om det gjorde i går. Men jeg prøver 3 skud i efter hinanden, og så ja, må vi se, hvad der sker. Ja, kameraet det kører der endnu. Men lige hvad der sker, det ser ud som om, at der er noget krudtslam og noget andet snadder på linsen. Prøver at... Ja, det er noget mærkeligt noget, det her. Kameraet det er helt sløret. Ja, det kan nok bare ikke holde til den der rekyl, der kommer. Det må jo bare være sådan, at det er. Der skal findes en anden løsning. Det må vi se, hvad vi så finder på. Om det bare er et skråt, eller der skal en ny riffel til. Slut herfra.